Her har der er jo ikke noget. Der sker ikke skid. Jeg kan jo godt mærke, at jeg kan ikke klare det hele mere. Det kan jeg klare. De har cyklet rigtig meget i deres liv. Pludselig kommer man på et plejecenter, og så kan det jo ikke være meningen, at man skal lukkes inde og ikke få lov til at komme ud og få vind i håret. Ja, nu blev det så her til Norge. Det blev måske den sidste. Man ved jo aldrig. I think we're going to see a lot of good human connection and good social relations across the generations. Hvad fanden hed hun? Det kan jeg ikke huske. Det var en københavner. Hun troede, vi skulle være forlovet. Han snakker for mig. Ved du, hvad hun sagde i morges? Hun sagde, skal jeg nu belemme sig med dig igen? Det kan være, at vi bliver par ude og sådan noget. Ej, du er alt for ung for mig. Ja, han er kun 81. Ja. Han må sgu da ikke have sådan en gammel en. Eller betyder det noget? Nå,